bomb, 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 yeah, bomb, bomb, because she's mine. Pragtfuldt, det er i orden. Der bliver ikke et øje tørt. Ja, går du nu bare ud og hvile manden eller lidt, så tager vi det alle sammen bagefter med arrangementer og det hele. Goddag, geni. Goddag, herre redaktør. Sig mig, jeg tror, det er en ren sandkasse, det her. Ja, værsgo, du har 10 minutter. Hvad er det? Det er da ikke i dag, hva'? Nej, det er blot en af bladets gode venner, som gerne vil have lov til at hilse på dig. Faktisk har hun ikke noget højere ønske. Hvor jeg har lov til at præsentere, det er... Nej. Ja, hun vil gerne have lov til at synge en sang for dig. Du, hvornår må jeg lade bomben springe? Jeg er rystende nervevræt. Ikke endnu. Vi venter til lige inden premiere. Nu skal jeg sige dem en ting. Ja. Rolig lidt, frø. Så du det også? Du, der er noget ejendommeligt ved hende, sådan rent psykologisk. Jeg tror, hun har et kompleks. Det er meget almindeligt i den alder. I'm not too young to stay up late. I'm not too young to have a date.